En af de vigtigste ting, vi kan gøre, når vi skal optimere vores hjemmeside, det er at kigge på loading-tiden. Google vil helst have, at vi har 0,5 sekunders loading-tid. Og flere undersøgelser har vist, at går der mere end 3 sekunder, inden dit site er færdigloadet, så er mange af dine brugere væk igen. En af de store synder, som indvirker på din loading-tid, det er dine billeder. Nu bruger vi jo mange forskellige størrelser billeder på vores hjemmeside, men når du har dit layout på plads, så har du også nogenlunde en idé om, hvor store dine billeder skal være. Og der er forskellige filtyper, som vi kan gemme vores billeder i. Vi har PNG, og vi har GIF og JPG. Og som vi ser her, så er det billede, der er gemt i Photoshop her, der har en bredde på 1500 pixel og 996 pixel højt. I en PNG-type, i en PNG-type, så vil den veje 2,9 megabyte. Og vi ser helt ned i, hvis vi laver en JPG, så vil vi kunne få den helt ned på 238 kilobyte. Og det er jo helt klart at foretrække. For det meste, når vi arbejder med billeder, så kan vi komme afsted med at gemme dem som JPG. Bortset fra, hvis det er et logo, så må vi gemme den som PNG, så vi får en gennemsigtig baggrund. Men som udgangspunkt, så er det JPG, vi koncentrerer os om her. Der findes forskellige billedbehandlingsprogrammer. Der er Photoshop og GIMP, og der er flere også gratis udgaver af forskellige ting. I det her tilfælde, hvor jeg bruger Windows, der bruger jeg det program, der følger med computeren, og det er Paint. Det er et ganske udmærket program til, når jeg skal beskære billeder. Så jeg åbner min Paint, og jeg går i filer, og jeg siger åben. Og nu har jeg gemt et pænt stort billede på mit skrivebord. Og som I ser her, så er det et pænt stort billede, vi har her. Men lad os nu sige, at jeg har et sted på min hjemmeside, hvor jeg ved, at det er sådan cirka, jeg har en 400 pixel i bredden at gøre med. Så vil jeg gå ind i Resize og gå i dem, som default står i procent, men jeg vil gå i pixel. Og her kan jeg også se, hvor stort billedet er, uden jeg har gjort noget ved det. Det er over 5000 pixel bred og over 3000 pixel høj. Hvis jeg beholder den sat til at beholde proportionerne i billedet, så vil den give mig en automatisk højde, der passer til den bredde, jeg har valgt. Og nu prøver vi at tage 400 i bredden. Så vil billedet så blive 276 pixel høj. Og vi prøver at se, hvad der sker. Og ganske rigtigt, det passer meget godt til et mindre sted på min hjemmeside. Men nu gemmer vi den i den størrelse her, og vi går ned og siger gem som. Og nu skal vi så ikke tage PNG, fordi det fandt vi ud af lige før, at det var rimelig stor størrelse. Så vi prøver med JPG. Og det første vi skal, det er at give den et filnavn. Som udgangspunkt så hedder den som regel, især hvis du har fra dit eget kamera af, så hedder den som regel bare nogle tal.jpg. Nu forestiller os, at vi er et rejsebureau, der sælger fisketure i USA. Så vi kalder den fisketur. Og så er vi i USA, så det vil vi også gerne have med. Og så vores firmanavn. Ja, og vi gemmer. Vi kan se, om vi kan reducere nogle pixel i det. Og det kan vi gøre i et værktøj, der hedder TinyPNG. Det er altid en god idé lige at trække den ind igennem her, fordi så er vi sikre på, at vi får reduceret den. Nu prøver vi sjovt at tage både det originale og så det med, vi lige har lavet. For at se, om vi kan tabe lidt på den konto. Og vi har vores redigerede billede og vores originale billede. Og vi ser her, at det originale billede, det var 4,7 megabyte. Og det blev reduceret helt ned til 940 kilobyte. Og det tabte så meget som 80% af sin samlede vægt. Men nu er det jo en for stor størrelse, eftersom vores område på hjemmesiden var 400 pixel i bredden, så det dur slet ikke. Men vi kan se på den, vi så skar ned, den kom ned på 60,1 kilobyte. Og den tabte så ikke nogen pixel, så det var fint nok. Den er stor nok, den er tilpas, som den skal være. Så går vi så ind i vores backend og i vores bibliotek og tilføjer en ny. Nu skal vi så uploade det billede, vi har lavet, så vi er klar til at sætte ind på siden. Og vi kan så vælge her.
Og på vores skrivebord ligger det. Og det kommer så ind her. Ind i vores bibliotek. Vi har det her. Og som udgangspunkt, så vil den selv trække titelnavne med, som vi gav den. Og titelnavne, det er jo så det, der kommer, når vi hover hen over et billede, når vi suser rundt ud på hjemmesiderne. Og det kan vi så se, at der kommer sådan en lille displayboks frem, hvor der så står titelnavnet i. Og det kan man vælge at bruge eller lade være, og jeg synes ikke, det er så smart, så jeg tror lige, jeg sletter det her. Men jeg vil gerne bruge det i alternativ tekst, eller i alt teksten. Det er så den Google benytter sig af. Og det er jo sådan, at vi skal forstå, at Google kan ikke se, hvad billedet indeholder. Så den vil læne sig op af alternativteksten og filnavnet for at se, hvad billedet er, om det passer til den given søgning, der nu har været. Et andet sted, at alt teksten også bruges, det er for eksempel, hvis vi har nogle svagtseende personer, der får læst en tekst op via et program. Så når programmet kommer til billedet, så vil den også bruge alt teksten til at fortælle, hvad billedet drejer sig om. Så hvis der bare står et langt tal, .jpg, så vil brugeren jo ikke få nogen idé om, hvad billedet handler om. Men hvis vi nu skriver fisketur, fisketur USA, fordi turen går til USA, og så vores firmanavn. Så på den måde, så vil både Google vil kunne se, jamen altså nu har jeg som bruger indtastet mit søgeord, der hedder fisketur i USA for eksempel, fordi jeg ønsker at komme afsted. Så Google vil kunne se, at det billede omhandler en fisketur i USA, og den vil så også tage mit firmanavn med i søgningen. Så nu har vi optimeret vores billede, vi har beskåret det, og vi kan se, at det vejer små 59 kilobyte, og det har en dimension på 400 x 276.